Hej, jeg hedder Maria. Jeg har gennem virkelig lang tid haft et godt øje til Clever. Den måde, I taler om mennesker på, og den måde, I har valgt at gøre op med det klassiske organisationshierarki for at arbejde med medledelse på, det rører mig og tiltaler mig helt vildt. Jeg synes, det er sindssygt sympatisk, og jeg tror også på sådan rent grundlæggende, at det er vejen frem. Derfor kan jeg bare rigtig godt se mig selv bidrage i den sammenhæng. Jeg tror grundlæggende på, at vi skaber de allerbedste resultater, når vi gør noget i fællesskab. Og det skal være i et miljø, der er præget af respekt, varme og transparens. Jeg har en baggrund inden for kommunikation, marketing og ledelse, og jeg har gennem årene haft flere forskellige roller, blandt andet som marketingchef, som teamleder, som kommunikatør og som formidler. Fælles for de roller, jeg har haft, er, at mennesker altid har været udgangspunktet. Jeg har arbejdet for at opbygge teams med flad struktur, hvor vi har været fælles om at løfte projekter og nå mål. Og med respekt for hinanden, så har vi kunne levere nogle ret fantastiske resultater. Noget af det, der har gjort mig allermest stolt i min tid, det er at se et team udvikle sig til at kunne noget ganske særligt. Det motiverer mig og giver mig en kæmpe glæde, når jeg ser mennesker udvikle sig og lykkes og vokse. Jeg holder både af den løbende en-til-en sparring i hverdagen, hvor mennesker udvikler sig både fagligt og personligt. Men jeg er også rigtig glad for at facilitere og undervise i workshop-sammenhæng for større grupper, og også implementere processer på vedkommende og pædagogiske måder. Og så synes jeg faktisk også stadig, det er ret fedt at undervise i klaver, selvom jeg ikke længere har elever. Som person, der er jeg åben og nysgerrig. Jeg har et ret stort overblik, og så holder jeg af at have mange mennesker omkring mig. I kan jo læse mere i min ansøgning, som jeg håber, I gør. Men her fik I måske en lille fornemmelse af, hvem jeg er, og hvorfor jeg som menneske kan bidrage til Clever som arbejdsplads. Jeg håber, vi ses.